Du kender det godt. Du kender det rigtig godt. Pæren skal skiftes, og det går ikke. Sømmet skal slås i, men du giver hurtigt op. Og når du endelig skal have køkkenhaven gjort klar til foråret, kan du ikke komme til for døde dyr. Kender du det? Men nu er den her. Din løsning til umuligt gør det selvarbejde. TV-Bixen præsenterer The Opera Tool. Opera Tool er støbt i vakuolium tinnitus og er lige til at se over skulderen. Den smarte hydrauliske pumpe er en makralgalvaniseret gedepumpekævler. Du pumper blot lidt opera på det umulige gør det selv job, og vupti er alle dine bekymringer over. Og det var alle. Da jeg så kom hjem sidst, jeg ved ikke, om det var en anden pige, men det var det i hvert fald en pæn dame, der lå op i sengen ved siden af min mand. Så tænkte jeg, så sover jeg på sofaen. Det skal da ikke være der. Det går galt. Så jeg lagde mig ned på sofaen. Og det er helt lidt drejet rundt. Og jeg kunne knap nok fokusere på det svenske prøvebillede, som jeg har tændt, som ellers får mig til at stå rimelig stille. Det er ved Mauren, ikke? Så ligger man det ved Mauren, ikke? Eller han hedder rigtig Martin, ikke? Martin. Han kører motocross, ikke? Han kører 80'er, ikke? Han har sådan en lille lav grøn kava der. 80'er. 6'er, ikke? Og så ringer de bare sådan, Hasse, kan du ikke komme ned og lave, som du skal køre løb på søndag, ikke? Jo, der er så totalt torsdag der, og jeg skal også, og sådan noget, til modelbygning og sådan noget. Det var sådan, det har måske ikke tid til, vel? Opera Tools benyttes af de førende, for eksempel Flemming Leth, når han ikke er på skærmen. Eller hvad med Peter Brixtofte på Lanzarote? Nu gør jeg, så tager jeg bare den ned, ikke? Jeg kan have pænt tøj på dernede. Jeg siger pænt tøj, ikke? Totalt nystrøjt Iceman der, bare lige Opera Tool bag baglommen der. Så tog jeg bare Opera Toolen. Den ene vej og den anden vej. Og ved I hvad? Så stod verden stille igen. Og så kunne jeg lige sove. Så går jeg bare lige hen på motorblokken der, ikke? Og så lige bag ved krumtommen der, så sætter jeg bare lige Opera Tool på der, så. Opera Tool. Det er fandme kanon. Det kan da varme min heroin. Ring nu og få din udgave af The Opera Tool. Og hvis du skynder dig at ringe nu, så får du også The Photo Pocket Hjortøj. En billedkavalkade af Lars Hjortøjs hænder, der viser ting i en smart rejseramme. Jeg har vist min Photo Pocket Hjortøj, og den har bare vist til alle, og de har bare sagt, hold kæft, det er nogle fede billeder. Hvis det var, jeg stod og manglede nogle skillinger til at købe et produkt fra TV-Bixen, så tog jeg gerne op til ham der i Farum. Vi kalder ham Skibsbriksen, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så giver han mad til et par 100.000, og så går man selv hjem med tipsene i lommen.